Was war denn? Ja, ja, det kunne du bare have gjort. Du behøver ikke vente på mig. Thank you.
Nu skal jeg snart have den store, og så skal jeg have alle... Så glæder jeg mig til at se, når det er lidt lirke. Nu har du også sat de der stegs i der. Ja, ja. Det har jeg blandet op på det hele. Så, det er super. Jeg bare håber, at det også kan hjælpe nogle andre. Så nu kommer det store projekt. Og det er jo den her store en her. Nu vil jeg se, hvordan vi lukker ting sammen nu. Thank you.
Ja, det er klart, det kan ikke undgå at spille, når jeg går frem og tilbage med dem. Thank you.
været det. Min ovn var meget hurtig. Ja, det er sikkert. Jeg har bare sådan en almindelig ovn. Min er også almindelig. Den er køkken på 230 watts. Så det er noget varmt.